Så har vi altså ramt Fontiola endnu en gang, og vi er taget i Aquapark. Det har vi aldrig været før her i Mijas. Så det bliver spændende at se, hvad det kan. Der er i hvert fald en del ting over. Camilla, hun er lige ved at smøre sig ind i solcreme her, og ungerne de bader herude. Og der er rutsjebaner over det hele, men det er fuldstændig vildt. Så nu tænker jeg bare lige, at vi vil hygge os lidt, og så ser vi, hvad der sker. Jeg tænker, vi skal op på nogle rutsjebaner. Så er vi kommet ned i svømmepoolen herinde i Aquapark. Og der er virkelig mange ting hernede. Der er både børnepool og stor pool og en masse rutsjebaner herovre. Dog skal man være 7 år for at prøve de fleste af rutsjebanerne, så det er lige lidt irriterende. Men Laurits og Camilla er lige gået op for at prøve dem, de må prøve. Og så, så bader vi lige her imens, ikke også? Ja, det er hyggeligt. Ja, yeah. Vi dækker nu. Så har Laurits lukket mig med op i en rutsjebane. Og det er altså ikke mig, for jeg hader rutsjebaner. Jeg fik engang en hjernerystelse ind, det var altså ikke særlig sjovt. Men nu går vi op og kigger på, og så ser vi, om ikke det bliver en fed en. Vi skal lige, der er nogen, der spørger, så er han altså kun 7. Eller så er han 7 og ikke 6. Vi ser, hvad der sker. Ja, man, vi er kommet op i en rutsjebane, vi må ikke bruge GoPro. Så det gør vi alligevel. Det her, det er lommen. Så kan de lære det med. Så får vi nok spille ud her med. Så det er kedeligt. Så må jeg spørge mor og venter derovre. Woo! Vi venter alt for lang tid på at prøve den her. Så er vi lige i gang i den helt store gourmet-mad her. Fish and chips. Det er pizza, pomfritter. Ungerne de hygger. Der er alt for meget kø ved rutsjebanerne, det er lidt irriterende. Og så er vandet hundekoldt. Men det er ikke nok at være. Vi hygger os. Ikke unger? Nå, jeg havde åbenbart lige misforstået den søde spanioler der. Vi må godt have GoPro med op i the slides. Så det er nice. Nu har mig og Laus lige fundet sådan en fætter her, vi skal prøve. Og han går der, han er meget spændt. Det bliver altså fedt. Nu går vi op, så prøver vi lige at se, hvordan det er. Så er vi altså kommet op på toppen, og vi står lige og venter på, det er vores tur. Men det tager godt nok lang tid, og det er ikke engang højsæson. Der er i hvert fald kvarter og 20 minutter, hver gang vi skal prøve et eller andet. Ja, den der vi prøvede før, der er overhovedet ingen kø ved mere. Det er sådan lidt underligt. Men den med puderen, der er altid rift om. Men nu går vi ind, og så tror jeg snart, det er vores tur. Er du klar? Så kører vi!
med disco her ved poolen. Ungerne de får ja, Cheerios, jeg ved ikke hvad det hedder. Chokolade på. Ja. Camilla hun guffer. Det er bare hyggeligt, mand. Yeah! Så er vi ved at være færdige her i Aquapark. Det har været rigtig hyggeligt faktisk. Det er faktisk et godt sted. Der er bare alt for mange mennesker i rutsjebanerne. Man skal stå både og vente på at få en pude, og man skal stå i kø for at komme til at køre på rutsjebanen. Så der kan hurtigt lige gå en 20-25 minutter, inden man har overstået det hele. Nu er vi i hvert fald lige op og pakke sammen, og så får vi nu at have en Uber og så hjem på hotellet. Sådan, mand! Så er vi kommet ud fra Aquapark, og vi står lige og venter på en Uber. Det er lige lidt besværligt, for der er ikke nogen, der gider køre sådan en lille tur, tror jeg ikke. Vi bor kun lige 4 minutter væk i bil, men det er langt at gå. Så vi ser lige, om ikke der kommer en og henter os, eller så må vi jo ty til en taxa. Men det er vi ikke meget for. Uber, det kan vi godt lide. Ja, rolig. Hold da op, mand. Det var crazy. Nå, jamen vi ser lige om ikke der kommer en Uber, og så vender vi lige tilbage, når vi kommer op på hotellet. Så er vi altså kommet op i lejligheden efter at have været i Aquapark, og vi har været i bad alle sammen, og nu skal vi ned i byen og se hvad der sker. Yeah! Vi roder som altid, men er lige et hurtigt billede af lejligheden her. Her sover ungeren. Jo, for hjælp ikke du siger ej, fordi det er sådan det er. Det er sådan vi lever når vi er sted, der er roder over det hele. Køkken her, stue her, ned til partygaden hernede. Vores lækker soveværelse, det spiller 100, mand. Fuldstændig rullet op. Yes. Her sover vi ind. Badeværelse. Ja, det er sgu hyggeligt nok. Og Olivia, hun har fået sådan en... hvad er den katte, den der, Olivia? Ja. Det er sådan en, man kan rykke ud og ind. Det er fuldstændig moderne. Det er det nye fidget spinner. Men vi går i hvert fald ned i byen nu, og så ser vi lige, hvad der sker. Så har vi altså fundet et lidt lækkert sted at spise her, og vi skal have pil. Og ungerne lige skal have pizza. Det er bare, det er hyggeligt. Hvad spiser du, Lauris? Du er helt vild med pil. lækkerier. Så kom der bøf til mig, mand. Lækkert. Prøv lige at se. Og så sådan en lille øl der, det er jo... Det hænger ikke helt sammen. Men vi skal nok lige have en til. Og Camilla hun får ribs. Det er lækkert. Nå, men velbekomme. Så blev vi færdige med at spise, og det var delen nu med lækkert. Vi har været der et par gange før, og det smager bare hammer godt, mand. Nu går vi ned, og så skal vi lige have en tur i de der hestevogne der. Så tror jeg, vi skal op og slappe lidt af. Det har været en lang dag. Så er der altså hestepær over det hele i Fonciola. Det er spændende at se, hvad vi skal give for det. Ja, så er vi altså kommet op i hestevognen her, og nu skal vi have en lille tur her i Fonciola. Det bliver bare hyggeligt. Ja, hesten den sidder derovre, eller står derovre. Vi hygger os.
hestevogn, og nu er vi lige kommet ind i mini-tivoli herinde i Fontiola. Det er altid et hit herinde. Ungerne, de synes, det er så fedt. Man skal købe sådan et klippekort herinde til, hvor man sætter penge ind på, og det fungerer faktisk okay. Så nu skal vi ind og prøve de her hoppeborg her, og så skal vi hjem på hotellet bagefter. Og så skal vi slappe af og hygge os. Men kæmpe tivoli herinde. God anbefaling. Det er lidt en pengemaskine, men det er noget børn, vi synes, der er mega hyggeligt. Så det skal I tage på, hvis I kommer til Fontiola. Så kom vi op på værelset efter en god dag i Aquapark. Og ned og gå på boulevarden dernede og få lidt lækkert at spise og ud og køre hestevogn. Og så lige slutte af med lidt tivoli. Og så til allersidst, der har ungerne lige fået lidt snoller, vi kan hygge med. Så det bliver dejligt, nu er vi i kassen, og så ser vi, hvad der sker i morgen.